I dag der skal vi lave en video om, der handler hvor lang tid det har brugt beholder, når det er snappet. Og ja, det er det Olivankiel, og der er jo skov. Yes. Au. Okay, jeg tror ikke, det var brugt, der holder særlig meget længere, så lad os prøve en af de meget svære tricks af. That's how you do it, motherfucker. Men der stopper den. Ja! Ja! Jeg tager den der. Shit! Det er det forskelligste. Jeg tager den her. Og du skal smurte fælder på. Hold da kæft. Så kan man ikke se det. Er I klar? Skate til breaks. Slut. Tak fordi I også så med. Det var No lidt af et robust bakerboard. No viewers. Det er godt anbefales. Okay, tak fordi I så med. Woo! It's live! Han gør det nok til det. Hvad havde du tænkt dig? Helt andet. Lad os ikke skide. Nå, lad det.